Jamen, der findes mange andre webshops, der findes så klart mange udenlandske, der findes også mange andre gode danske. Du skal handle der, hvor du synes, du føler dig hjemme. Så hvis alle folk bare begynder at købe deres lort i udlandet og hive det hjem over grænserne, jamen så går det jo galt på et eller andet tidspunkt. Jeg ser bare sådan på det, at hvis vi er inden for fitnessbranchen, siger vi nu bare, lov det den dag ikke var der. Bodyman, alle de andre, Temple Gym, Temple Shop, alle de her forskellige butikker, vi kender herhjemme. Hvis Nutramino ikke var her, hvis de andre ikke var der. Tænk nu, hvis de alle sammen var gået, fordi jeg har købt jeres lort i Tyskland, eller i England, eller i USA, eller hvad fanden ved jeg. Du kunne ikke komme til et DM i bodybuilding, du kunne ikke komme til en gang Stærkman, du kunne ikke komme til nogen steder, fordi der ikke var nogen steder. Fordi at vi støtter omkring fællesskabet. Det ser ud til, at i år, der giver jeg 100.000 kroner i præmier til DM. Hvordan fanden kan jeg gøre det? Jamen det kan jeg jo kun gøre ved, at I også støtter op omkring butikken. Det siger sig selv. Det er synergieffekten. Jamen, altså kundeservice der, det ved jeg ikke. Jeg er selv mongol, mega mongol. Undskyld, ikke noget mod mongoler, men jeg kan slet ikke finde ud af at handle på en webshop. Hvis jeg ikke kan gå fra A til B, og så bare trykke kontokort et eller andet ind, og så få min skidevare, og det helst inden for 2 dage, så bliver jeg vanvittig oven i mit hoved. Så det er nok lidt det, vi går ud fra, og det skal være så let som muligt. Hvis vi ikke har det, så ringer vi folk op, snakker med dem. Vi er jo kun mennesker bag. Altså, du sidder jo ikke og handler med en maskine, og der er en robot, der fiser rundt ude på mit lag og pakker lortet for jer. Det er Thomas og mig og Maria og Peter, ny mand, vi lige har fået. Og også vores lagermand, ikke? Altså, og det er også, du skal slå oven i hovedet, hvis vi fucker din ordre op. Det gør vi så klart ikke med vilje, det sker. Men det er jo kun os. Altså, vi pakker gerne dine kasser, vi synes, det er pisse sjovt. Altså, webdelen er noget helt nyt for os. Og se, at den vokser stille og roligt, fordi vi gør et eller andet der rigtigt. Altså, det er dejligt. Men direkte service, jeg ved det ikke. Propper vi en bar i kassen, en gratis shaker, t-shirts. Vi har lige lavet 1300 t-shirts, jeg sidder selv i en af dem. Come on, altså hvem fanden giver 1300 t-shirts væk? Vi har haft det sjovt. Så har jeg 1300 mennesker, der har rendt rundt og lavet reklame for Loaded, hvis de vil. Eller kan de bruge den til at male i, eller hvad ved jeg. Gør et eller andet havearbejde, ferie, knip i den, gør hvad I vil med den. Men det er lige meget, bare vi får reklame, og vi har det sjovt med det. Hvis der er folk, der vil lave reklame på det, jamen, så gør de det. Og det er nok det i den sidste ende. Vi giver mange ting væk. Vi har det jo sjovt. Vi går ikke på kompromis.